Det her, det er Det Træls. Goddag og velkommen til Gør det selv programmet Det er Træls. Sidste gang der så vi på hvordan vi lavede hjemme og lavede toiletbrætter. I dag der ser du hvordan vi skal støbe den i noget plast. For det har vi hørt mange lyttere som har været meget interesseret i at det skulle være i plast. Jeg ved ikke helt hvorfor. Men det vil vi kigge lidt på senere i morgen. I dag skal vi kigge på juletræer, fordi at det vil være jul. Vi ved, at juletræer det tit skal være grønne, fordi der er nogen i København, de køber dem i Wii og i plast og sådan noget dårligt noget. Men det vil jo lave lidt om på. Det vil jo være for træls. Københavner, de køber sådan noget Wii plast juletræer. Og det vil ikke finde os i Jyge her. Hvis du sidder og tænker lidt over, at jeg snakker lidt underligt, så er det jo fordi, at jeg lige skal vende mig til at snakke sønderjysk. Fordi jeg får min søster på besøg. Hun er fra Sønderjylland. Og det skal I bare lige vende jer til. Og så skal vi lige tilbage til juletræerne her, fordi at så vil jeg lige komme ud af emnet. Juletræer. Vi vil gerne have, at der nogen vil have det til 2 meter høje, 3 meter høje. Jeg vil bare gerne have det sådan 20 cm. De fylder ikke så meget, men gaverne, så er der jo plads til gaverne. Ser du juletræer, dem kan du købe til fra 20 kroner og så 30 kroner opad til Blå Marked. Det finder du selv ud af, om det er fra 98 eller fra 2000 eller fra i år, du gerne vil have dem i. Og der er nogen, der sidder og gemmer dem derhjemme deroppe på loftet. Ja, som vi ser næsten, de sidder bare og venter på juletræet skal komme væk derfra, så de kan få noget risengrød. Men, ser du, juletræer, grønne skal de være, og hvide skal det ikke være. Ikke det der københavnske falskerier derovre. Men, det vi skal kigge lidt på, det er, hvor brede de skal være, og hvordan vi skal også kigge lidt på foden, på juletræsfoden der. Om vi også selv kan lave den, for det kan jeg ikke. Så vi finder på noget andet. I like do the cha-cha. I do the cha-cha like a sissy girl. Ja, det er helt vildt. Ja, så vil vi vende tilbage efter en teknisk uheld. Jeg ved ikke lige helt, hvad der skete der, men det var juletræer, vi kom fra. Ser du, jeg vil som sagt gerne have den omkring på 20-30 cm høj, fordi så er der plads til gaverne. Og ser vi jul, det fejrer jo i 24. december. Nogle de fejrer den 12. december, det ved jeg ikke lige helt hvorfor. Men det har jeg bare lyst til at bringe op på banen, på bordet eller på studiet. Jeg er dårlig mave. Jeg smutter lige på toilettet, så kommer jeg lige tilbage igen efter et stykke musik. Ja, og velkommen tilbage. Vi skal jo kigge på nogle pyntegenstande til juletræet. Og vi har også fundet på, at det skal vi selv lave. Og så den billigste måde, vi kan lave på, det er ved at bruge genbrugsflasker. Ser du tuborgflasker, de er jo grønne i forvejen, så det matcher sådan rimelig godt med til træet. Og ser du, jeg har kigget på korkeflasker, de har sådan nogle fede riller derinde ved siden af. Og det vil være rigtig godt til juletræet, og dem kan du også knuse, og så selv lave stjernen ud af dem. Og en rigtig
god idé, det er nok at selv drikke de bajer og de cocktail, der skal til for at lave dem. Men ellers så bliver det godt nok lidt kaldt, hvis du går ud og tømmer de der genbrugs container der. Og det var faktisk alt det, hvad jeg havde til jer i dag. Det var sådan set nogle gode juletræsråd og så lidt genbrugsflasker til pynt. Og du kan faktisk også godt bruge plastiske flaskerne, for de vejer ikke så meget, så der kan være endnu mere af dem. Men ellers så prøv at lytte med igen i morgen, så kigger vi lige på plastikbrættet til dit lokum. Ja, det var faktisk det. Godt munter. Hoi. Ja, det var meget sjovt.